Der var engang en grim teenager. Han var så grim, at selv ikke hans forældre kunne holde ham ud. En dag fik de nok af hans grimhed, så de smed ham ud, fordi de var for skuffede over ham. Den grimme teenager fandt sit nye hjem i en container i Jylland, fordi at han var så grim, at der var ingen andre, der turde ham boende. Der boede han i et stykke tid, før han besluttede sig for at komme ud og se verden. Han besluttede sig for at tage til Malmø. Da de var ved at nå København, mødte han en sur kontrollør. Den sure kontrollør ville ikke have den grimme teenager på sit tog, da han skræmte de andre passagerer. Da de nåede København, som var det næste stop på strækningen, smed kontrolløren ham af. Den grimme teenager besluttede sig derfor at gå en tur i København. Den grimme teenager endte ude ved den lille havfrue, hvor han blev ked af at se, hvor smuk hun var og hvor grim han var. Han stødte ind i en mand, som kom fra bakken. Han syntes, at den grimme teenager var så grim, lige så grim som en grimme ælling, og tilbød ham et job i sin nye forlystelse Monsterhuset. Den grimme teenager takkede nej og besluttede at tage tilbage i sin container. Da han kom tilbage til containeren, var den væk. Den grimme teenager gik helt i baglås og løb rundt og ledte efter den. Der kom en mand forbi, som den grimme teenager tog fat i og forlangte at høre, hvor der blev blevet af. Det viste sig, at der var kommet nogle skraldemænd, imens han havde været væk og taget med på lossepladsen. Den grimme teenager besluttede derfor at tage til København og arbejde i Monsterhuset. Den grimme teenager underskrev kontrakt, som betød, at han kunne arbejde i Monsterhuset, så længe han var grim. Der blev skrevet bøger om ham og lavet interviews med ham. Den grimme teenager følte, at han endelig var hjemme. Og så tænkte han, at han nok skulle blive rig og berømt. Men det blev han ikke. Godnat og sov godt.